Hej. I den her video vil jeg tale om metallernes spændingsrække, og til det så vil jeg starte med at tage udgangspunkt i det første spørgsmål, som omhandler trykimponeret træ. Problemet med jernsøm er, at jern det ligger til venstre for kobber i spændingsrækken, altså Fe. Det gør, at jern vil reagere med kobber og dermed oxidere. Og det gør simpelthen, at jernet ruster. Ja, hvis vi går videre, så kan man se, at der er to billeder her, hvor det nederste billede, det går ud fra sådan en zinkklods, som man sætter på et skib. Ideen er så, at zink det ligger til venstre for jern i spændingsrækken, og det vil sige, at zink er mere reaktionsvillig end jern. Og det gør, at zinken i højere grad vil ruste først. Der står oppe i teksten, at zink afgiver elektroner, og det formoder jeg så gør, at jernet i mindre grad selv vil afgive elektroner, og dermed oxidere. Og på den måde vil der gå længere tid, før at jernet ruster. Jeg har så lige fundet på en genial løsning på problemet. Man bygger simpelthen skibet i guld, fordi at det ligger helt ude til højre i spændingsrækken, og der kan gå 100 år før guldets overflade reagerer med vandet. Hvis vi så går længere ned, så kan vi se et billede af en vandhane, som ikke har det så godt. Jeg forestiller mig, at problemet er, at der er en gammel zinkklods og en ny. Og den gamle zinkklods, den er begyndt at reagere med vandet, og derfor afgiver den elektroner, som bevæger sig ud i opløsningen, og på den måde forhindrer den anden zinkklods i at oxidere, sådan så den ene del kommer til at ruste, og den anden del forbliver sig selv. Jeg er ikke helt sikker på det her, men det er mit umiddelbare. På det sidste billede hernede, der kan man se 5 forskellige metaller, og jeg tror, de er med her, fordi det er nogle af de mest anvendte metaller, og nogle af de mest almindelige metaller. Man kan sige, at de har alle sammen det til fælles på nær kobber, at de ligger til venstre for dihydrogen, og det gør, at de alle sammen kan ruste. Man kan sige, at kobber ligger så til højre for dihydrogen, og det er måske også derfor, man bruger det til kobbertage og så videre, fordi det ikke ruster. Og så kan jeg lige se her på forsiden ved kapitlet, at jern reagerer rigtig let med dioxygen i luften. Så man kan sige, at de 4 metaller alle sammen har let ved at ruste, og det er så derfor, at de bliver belagt med, at de får en belægning af et andet stof for at beskytte det som regel, f.eks. på cyklen eller andre ting.